I denne udgave af Agri Tech Media skal det handle om majtaskespild. Det er snart høst, og en af forberedelserne, man skal gøre sig inden høst, ja, det er, at man skal finde ud af, hvor meget spild man vil acceptere. For majtaskespild, det er hammer vigtigt at tage stilling til, og det vil jeg prøve at vise jer i den her film, hvorfor det er vigtigt. Lige nu der står jeg i et maskinhus her på Sjælland, hvor jeg skal mødes med Søren og Christian fra Vækst, og de vil prøve at belyse det her med majtaskespild. Hvor stort skal spildet være, og hvor skal man spilde? Og så ved der i de efterfølgende dage komme en ny film på Agri Tech Medias YouTube-kanal, som viser forskellige måder at måle spildet på. Ser du den her film 2 uger efter udgivelse, ja, så i beskrivelsen herunder, der er der link til de øvrige film omkring det her med majtaskespild. Men den her første film, ja, der får vi en indflyvning til det her med spild, og får den generelle måde, hvordan vi måler det her majtaskespild. Efter en kort reklamepause, så stiller jeg om til Søren og Christian, der vil tage os igennem det her med spildmåling til majtasker. Et yderst interessant og desværre ret så overset emne. Vi ses lige om lidt. Du faktisk koncentrerer sig om majtaskespild? Jamen, vi skal tage stilling til det i hvert fald. Majtaskespild er jo altid noget, som man har gået op i, men de senere år, hvor fokus lidt har været på høj kapacitet osv., så kan det være en gang imellem, det er gået lidt i glemmebogen, og vi ikke rigtig tager stilling til, hvor meget vi egentlig spilder. Og lige i øjeblikket, der ser vi ind i nogle år, hvor vi i hvert fald godt kan forvente nogle højere høstomkostninger per hektar. Majtaskerne er blevet rigtig dyre, og derfor så handler det om at udnytte dem så godt, som vi overhovedet kan. Og det kræver ligesom, at vi tager stilling til vores spild, hvis vi skal have det optimale ud af vores dyre majtasker. Så derfor så er det vigtigt, og om det skal ligge på en halv eller 1 eller 2%, det kommer an på, hvad vi høster, og det kommer an på, hvad for en bedrift man er på, og hvad behovet er. Så det er individuelt. Hvordan kan vi måle vores spild? Jamen, der er mange forskellige måder at gøre det på. Lige fra at kigge, hvor mange kerner der er under en håndflade, til at stå med en overskåret plastikdunk ind under soldene, til lidt mere moderne løsninger, for eksempel den her Pfeiffer Spildbark her. Jeg synes, det er en af de bedste værktøjer, vi har, fordi den er nem og overskuelig. Man kaster den simpelthen stille og roligt ind under majtaskeren, mens den kører i en given fart. Og det skal selvfølgelig være sådan et repræsentativt sted i marken, man gør det her. Og når man har målt sit spild i barken, eller opsamlet sit spild i barken, så kan man enten vælge at sige, snitter vi, så det er over hele arealet, de her kerner bliver fordelt, eller ligger vi halm af. Og så kan man optælle og se, om man spilder i det her tilfælde en halv, eller en hel procent, eller 1,5%. Og det er især i lidt mere vanskelige afgrøder, som for eksempel raps, der er det helt kanon det her, fordi der er håndmetoden, vil jeg sige, meget, meget svær. Og her, der er I i marken. Vil du lige prøve at fortælle, hvordan bruger I sådan her Pfeiffer-bark i praksis? Jamen, det vi gør, det er, at vi tager barken, og så kaster vi den ind midt under majtaskeren. Den skal helst ligge, hvad kan man sige, diagonalt på halmstrengens retning, så den opsamler mest muligt. Og så tager man og finder sin bark igen her i halmstrengen. Man skal lige huske, hvor man har kastet den. Og så er det vigtigt lige at få sorteret, hvad kan man sige, alle de avner og så videre ud. Så ryst lige halmen, sådan, så det, der eventuelt ligger i halmen, især hvis det er byg, det også kommer ned i barken. Det er sådan set lidt vigtigt. Og når man har opsamlet sit resultat, så sørger man for at få sorteret sit materiale for alle sine halm og avner ud af barken. Og hvis der er nogle utærskede ark, som der lige var i det her tilfælde, så skal de selvfølgelig også med. Det er jo også en vigtig del af det samlede resultat. Og så kan man se i det her tilfælde, at der ligger vi faktisk en lille smule under 0,5% spild. Over til venstre der kan vi se, at vi bruger siden, hvor vi
lægger halm af, og derfor så kigger man over i den her side af barken. Man kunne også have haft snitteren tændt, hvor vi går ud fra, at vi spreder kernerne over hele arbejdsbredden, og så er det over til højre, man skal kigge. Men altså i det her tilfælde, så er det lidt under en halv procent spild, fordi vi har fyldt det første hul her. Og det er meget acceptabelt, kan man sige, og sådan set for lidt. Og derfor så kunne vi godt øge farten til i hvert fald 1% spild i det her tilfælde. Nu snakkede Søren om 0,5% spild. Er det noget, I anbefaler, eller hvordan? Man kan sige, at 0,5% spild er sådan et godt kompromis, som passer på mange bedrifter, men det er klart, at det afhænger helt af, hvilke afgrøder vi taler om. Altså er vi på en frøejendom, hvor vi skal høste dæksæden, så vil vi selvfølgelig spilde 0, hvis vi kan komme afsted med det så lidt som muligt. Så de marker, udlægsmarker, dem vil jeg jo høste, når det er optimalt. Og så vil jeg køre langsommere, og så vil jeg tilstræbe et meget minimalt spild. Men man kan sige, at afgrøder som forfrugt til vinterraps, især i pløjefri systemer, der har vi god gavn af ikke at spilde for meget, fordi det hæmmer rapsens fremspiring, hvis der er for meget spildkorn, og det er dyrt i spildkornsbekæmpelse. Så de to steder vil jeg acceptere et lavere spild. Og så kan man sige modsat. Vi kan også acceptere et højere spild, hvis vi er på en ejendom, hvor vi er presset på kapacitet. Det er sent på sæsonen, og så kunne man jo sådan set stille det lidt kække, lidt frække spørgsmål. Spilder vi nogle gange for lidt i forhold til alt det, vi skal nå, og den kapacitet, vi har til rådighed? Er det for dyrt at spille for lidt, kan man sige? Lidt på det her, Christian. Ja, altså vi har for år tilbage i vækst målt på prisen for sen høst og sådan set konkluderet, at i tørre år, der koster det 1% i udbyttetab per uge efter det optimale høsttidspunkt. Og i våde år er det måske 3-5%. Så hvis man lige hurtigt legede lidt med nogle tal og sagde, vi er presset på kapacitet, vi er helt hen i slutningen af august. Så med en hvedeafgrøde, der gav 10 tons per hektar og hvede til 165 kroner, som den er i øjeblikket, jamen så ville et tab i den sidste uge kunne være op i nærheden af 330 kroner per hektar i sen høst. Og hvis man så tager den tankegang fra før med spildet, hvis vi øger vores spild med 0,5%, hvad koster det så? Jamen det koster så cirka 83 kroner. Så 330 mod 83, så er det jo ikke svært at vurdere, at det er simpelthen for dyrt at spilde for lidt. Vi skal øge vores fart og få høstet rettidigt, inden vi ser ind i et stort udbyttetab. Og det er nemmere sagt end gjort, for jeg ved godt, at dagene glider ind i hinanden, pludselig regner det, men så må man jo tage bestik af det og eventuelt lege ekstra hjælp ind. Men i forhold til den mere pris, det koster at lege hjælp ind, så den majtaske, man har i forvejen, øger dens fart 1 km i timen, så man sådan set booster kapaciteten. Start en time før om morgenen, sikrer sig, at der ikke på nogen tidspunkt, at majtaskeren venter på en kornvogn. Der skal bare være vogn nok, og kan han ikke komme af med det, så må det tippes af på et gulv. Majtaskeren, den skal bare køre fra klokken 9 om morgenen, og så længe den kan. Og det her med majtasker, du regnet lidt på det her med nye majtasker, Christian? Ja, det er jo også, som Søren nævnte tidligere, at nye store majtasker er blevet ekstremt dyre. Vi snakker realværdier op på 5,5 millioner for en stor majtasker og 45 fods. Og man kan sige, hvis jeg regner den over 10 år med de forudsætninger, man kan se her, så bliver vores kostpris 927 kroner per hektar i gennemsnit. Og det kommer altså fra et niveau for få år siden, hvor de her store ejendomme, der udnyttede majtaskerne godt, de lå på 600-700 kroner per hektar i kostpris. Nu nærmer det sig 1000.
Så ved jeg godt, vores egen nabotaks, der vi udgiver hver år, der siger vi jo, at det koster 1.200 kroner per hektar i nabotaks, så det er dog stadigvæk billigere end det. Men vi skal bare være klar over, sådan en majtaske til 5,5 millioner, den koster altså cirka 5.500 kroner i timen med mand og brændstof. Så den skal høste med høj kapacitet. Den er simpelthen blevet for dyr til at køre med lav kapacitet. Ja, altså man kan sige, når majtaskeren koster 5,5 millioner, og vi afskriver den 12% værditab over 10 år, den rente, vi har en rente på omkring 5% i øjeblikket, 5,9 har jeg regnet med her, jamen så koster den jo faktisk 5.500 kroner i timen, og det er jo med manden, og det er med brændstof, så det hele er med her. Men da vi jo har en høj kapacitet på 6 hektar i timen, så kommer vi jo ned på de der 927, som stadigvæk er rentabelt, men det er bare, vi skal bare væk fra, at vi tror, at vi kan høste til 600-700 kroner per hektar, og vi kører ud og høster for naboen for 900 kroner, fordi vi er flinke. Det er under kostpris. Altså det koster 1.200 kroner per hektar at høste nabotaksten. De her beregninger giver også anledning til at tænke på majtaske størrelsen på bedriften, eller hvordan, Christian? Ja, det er klart. Altså, man skal jo gøre sig klart mandskabssituationen og hvilke afgrøder man har i forhold til valg af majtasker, fordi er man på en frøejendom, og man godt kan skaffe en ekstra afløser i høst, så er der meget, der taler for at have to mellemklasse majtasker, som jo samlet set har en større kapacitet i frø end en stor majtasker. Men vi må bare sige, tit ofte ender det ude i, at man går med store majtaskerne alligevel. Vi kan ikke skaffe folk til det. Vi har også et anseeligt korn- og rapsareal, hvor vi er afhængige af den høje kapacitet. Og derfor ser vi jo også de her store majtasker køre rundt med små pick-upper og høster frø, fordi det er nu ikke engang den, man har. Så det er så det, man må gøre. Det er jo individuelt. Vi vil meget gerne hjælpe folk til at tage den rigtige beslutning, så vi laver ofte beregningen på enten to mellemklasse, eller en stor, eller en brugt, eller indlejet hjælp til 100 hektar, og så tager vi beslutningen ud fra det. Og man kan sige, hvornår skal man så handle majtasker? De er jo steget helt vildt i pris, men lige præcis i år, der er jo så sådan, at nogle af majtaskermærkerne er brændt inde med nogle modeller, der sådan set er på vej eller står hos forhandlerne. Så lige i øjeblikket kan man faktisk lave en skarp handel på en ny majtasker. Så jeg vil ikke afvise, at nogen skal handle majtasker. Måske ikke før høst kan vi ikke nå, men i hvert fald, man kan godt lave gode handler nu, hvis behovet er der. En vigtig ting at få med, Morten, det er jo, når vi så taler om at hjælpe hinanden, så har man brug for ekstra hjælp ind til at høste frø, for eksempel. Så synes jeg jo, man skal kigge sig om efter den der mellemklasse ejendom med en seksrøsters eller en mindre rototærsker, der 1,5-2 millioner værd. Fordi hans timepris, den er bare rimeligere og bedre til det. Altså, man skal ikke gå efter ham med majtaskeren til 5 millioner, fordi hans timepris er jo høj. Og desværre ser vi jo, at folk laver den der klassiske aftale med, det finder vi ud af. Hvad koster det? Det finder vi lige ud af. Men så ringer det så til os efter høst, og det skal vi lige finde ud af. Men man har jo modsatrette interesser. Og altså, når kostprisen er over 5.000 per hektar, og den har kørt og høstet engopgræs med 1,5 hektar i timen, så skal det jo koste 5.000 per hektar at høste engopgræs. Det er der ikke ret mange, der synes, det er sjovt. Ja, hvis jeg lige skal supplere, Christian, så det her med at tage stilling til sit spild, det har også lidt at gøre med, hvad er det, man kører høster, hvornår er det, vi kører høster det. Og der vil jeg jo gerne sådan lidt slå et slag for, at når det er super optimalt, vi kører høster ved en sommerdag, og det hele det kører, og afgrøden er tør, jamen for det første er det der, hvor vi kan booste vores kapacitet allermest.
men det er også der, hvor det giver mest mening at gøre det, fordi vi sparer virkelig tørringsomkostninger ved at få maksimalt ud af majtaskeren på de gode dage. Så det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og når vi sidder og snakker de sidste 50 kroner i øget kapacitet på majtaskeren, og vi kan hente lidt der og så videre, jamen det, der virkelig rykker noget, det er jo også, hvis vi kan spare nogle tørringsomkostninger. Det kan hurtigt være 300-500 kroner per hektar, vi kan spare ved at høste noget mere på de gode dage. Og det handler både om det her med spildet, men det handler selvfølgelig også om, at vi skal sørge for at høste på de gode regulære marker på de gode dage, og de dage, hvor det måske er knap så godt, jamen det er der, hvor vi kan ud og tager småstykkerne og tager hul og så videre. Så der er jo også en helt anden grund til at være ops på sit spild, og det er jo de her optimeringssystemer på moderne majtasker der. Det er det nemlig, og man kan sige, en grundforudsætning for, at de virker, som de skal, det er, at vi har taget stilling til vores spild, og vi har indstillet vores spildindikatorer. Og jeg vil sige, næsten ligegyldigt, om man har majtaskesystemer, optimeringssystemer eller ej, så er det jo sindssygt vigtigt, at en spildindikator, de er kalibreret rigtigt, fordi ellers så kan vi ikke bruge dem aktivt, og så kan vi ikke få det ud af majtaskeren, som den egentlig kan. Så det er en grundforudsætning for, at det her det kommer til at virke ordentligt, at der er styr på og taget stilling til spildet. Og det her med kalibrering af spildsensor, det er jo ikke noget, man skal have en mekaniker til. Vil du lige prøve at for kort fortælle, hvordan, uanset jamen, mærke, hvordan er det, man kalibrerer sin spildsensor? Jamen, det er jo relativt simpelt. Man kan sige, at mange de har en skala fra 0 til 100, og på andre er det lidt en anden måde, men man kan sige, at det er et relativt tal, ofte man går ind og taster af. Og så er det jo ligesom en faktor i forhold til, hvor stor en tolerance der er i forhold til, hvornår den går op i det røde felt eller de sorte bjælker osv. Og der går man jo simpelthen bare ud og siger, jamen nu har vi indstillet den på et givet tal. Er vi tilfreds med det, vi ser i barken, eller skal den have lidt mere eller have lidt mindre? Og når så vi har ramt den i skabet, jamen, så kan vi køre efter den resten af dagen. Og det er sådan set det, der er essensen i det. Og nu er afsnit 1 her i serien omkring majtaskespild faktisk klar til udgivelse. Men jeg har faktisk blevet gjort opmærksom på en tilføjelse, der er værd at nævne, når vi taler fejforbakker. Det er sådan, at i de efterfølgende film, der kommer her på Agritech Medias YouTube-kanal, eller som I kan se i beskrivelsen herunder, hvis de er udgivet, når I sidder og ser den film her, det er forskellige måder at måle det her spild på. Og der er rigtig mange måder, og det er heller ikke alle måder, der bliver offentliggjort i den her omgang i de her film. Men når vi taler fejforbakker, som vi gjorde her sammen med Søren og Christian, så er der altså en væsentlig forskel, fordi der er nemlig flere forskellige størrelser fejforbakker. Og hvad forskellen er, ja, det går jeg lige ind i maskinhuset her og får en forklaring på lige om lidt. I når lige en reklame, og så går jeg ind og snakker med Kim. Jeg befinder mig nemlig her ved Kring Agro, hvor John Deere netop har kørt deres brugerkurser i majtasker. Og der er de blandt andet sat fokus på majtaskerspild og fokus på de forskellige fejforbakker, for der er en væsentlig forskel. Følg med lige om lidt. Og nu befinder jeg mig tæt på Fredericia ved Kring Agro. Her ved Kring Agro, der har John Deere netop holdt 14 deres brugerkursus for deres John Deere majtaskerpiloter, hvor de blandt andet er blevet taget igennem maskinens opbygning. Og Kim, han er en af lærerne her ved John Deere brugerkursus. Goddag, Kim. Goddag, Morten. Og en af de ting, I er gået op i løbet af de her kursusdage, det er majtaskerspild. Ja, det er det. Og det er egentlig også, det er jo for, man kan sige, at vi kan få et forhold til, hvad spild det er. Ja. Og så har vi egentlig taget udgangspunkt i, hvordan vi har målt spild, og hvordan vi nu vil måle spild fremadrettet. Nemlig. Det er egentlig det, vi har startet med at lave her. Og her der ligger de her fejforbakker, som vi lige har set i aktion, og det er jo den her orange bakke, vi har set. Ja. Og grunden til, at vi skal snakke om det her, Kim, det er fordi en fejforbakke er ikke bare en fejforbakke. Nej, det er vi begyndt at arbejde lidt ind i, og det har vi så fundet ud af, at vi skal måske lige til at se lidt anderledes på det her, end vi har gjort førhen. Ja. For det første, så er der to typer af dem her bakker. Jeg har selv brugt de her bakker rigtig meget. Ja. Men der er afgørende, at man vælger den rigtige, som passer til bredden. Og man kan sige, at der vi kommer lidt til kort i dag, når vi kommer op og stak store majtasker, det er, at den her, den går jo egentlig kun til 10 meter. Så den her orange bakke, det er til skærebord op til 10 meter? Ja. Som cirka er de her knap 35 fod? Ja,
det er det. Ja. Så og der er jo rigtig mange majtasker i dag, som bliver solgt 35 plus fod. Så så skal man en anden bakke. Og så har vi også, altså de her five bakke, der findes også en rød. Der findes også en rød, men den går jo sådan set kun til 7,5 meter. Så det er maks 25 fod. Det er maks 25 fod. Ja. Så det er jo ikke helt, det er jo ikke helt ligegyldigt, hvad for en man lige griber for hylden af, når man skal ud og måle spild. Nej, nemlig. Men det, der sådan egentlig var lidt vores problem, det kan vi sige, at når vi går op i de store skærpersprætter, så skulle vi jo have fundet et eller andet værktøj, hvor vi så kunne bruge i stedet for. Ja. Og der har Pfeiffer, det er jo et uvældigt tysk firma, som er super god til at lave måleudstyr til alt til landbrug. Mm. De har lavet den her nye bakke, den her røde bakke her. Og den er også rød, og der skal vi lige holde tungen i munden. Den her røde bakke og den her røde bakke, det er bestemt ikke det samme. Nej, det er ikke det samme, og man kan se, at arealet på den her, det er ikke, hvis vi lægger dem ved siden af hinanden, så stemmer det ikke helt overens. Ja. Den her nye røde bakke her, der, den kan jeg sådan set måle alle skærpersprætter. Og det kan man jo så godt undre sig lidt over, hvordan det kan lade sig gøre. Men det er egentlig fordi, at den er understøttet af en app, hvor det er sådan, at det, der er væsentligt det her, det er egentlig bare, at arealet på den her, det passer til appen. Og der har du downloadet appen der på den? Der er downloadet appen, den er gratis. Den kan alle frit gå ind på App Store og hente den. Og der skal tages nogle parametre ind i den app her? Det skal der. Og man kan gøre det på forskellige måder. Man kan enten vælge at tælle, altså antal korn, eller vi kan vælge at veje det. Ja. Jeg synes, det er nemt at veje, hvis det er. Så skal man selvfølgelig vælge den afgrøde, man kører i. Ja. Vi er nødt til at lige tage lidt højde for 1000 korns vægten, hvis det er nogle meget små skallede kerner, så må vi korrigere lidt. Men som, der er et godt udgangspunkt der. Når vi snakker spild, så det her er jo en af de mest væsentlige ting, fordi at hvis vi snakker procent, så er det jo procent af hvad. Mm. Så det er jo ikke bare 1% af 10 tons er jo ikke det samme som 1% af 5 tons. Så det skal vi jo have. Vi er nødt til at kende markedets udbytte. Ja. Hvad er det? Hvor kraftig en afgrøde er det, vi kører i? Hvor meget giver den? Og nu siger vi 8 ton, det er udbytte på marken. Ja, det er jo det, jeg har tastet ind her ved den mark her. Det er 8 tons, det er det, vi lægger sådan en gennemsnitlig udbytte. Så kommer det, om vi lægger på skår her, om vi lægger på skår, eller vi snitter, og avnen spreder til og fra. Den her faktor her, den vender vi lige tilbage til lidt senere, for det er faktisk en ret væsentlig ting i det her. Ja. Så taster vi skærpersprætten ind i meter. Mm. Det er en 30 fods maskine her. Jeg slår 35 fod, er det ikke det? Det må det være. Ja. Og så har vi, spredt på skåret. Og den flytter os ikke så meget. Men i det tilfælde her, hvis nu at jeg går tilbage her og kigger, jeg snitter, og jeg har min avn spreder til, og det, der så vil ligge hernede, det vil så være 3%. Ja. Hvis jeg ændrer de her parametre herop, at jeg for eksempel ligger på skår, så vil det jo fra hele bredden, jeg har samlet sammen, så er det 1%. Så er det cirka 1% spild. Ja. Nu kommer den, hvor det nu kommer så. Det. Ja. Førhen har jeg brugt de der bakker, der ligger derovre. Ja, altså de Pfeiffer-bakke, vi alle sammen kender. Pfeiffer-bakken, vi alle sammen kender. Den orange dernede, hvis jeg havde smidt den under her, så vil jeg have i min rubrik der, så vil jeg cirka have målt en 0,5% spild. Mm. Det er fordi, den tager ikke højde for avnsprederen. Den der bakke der er den design til, hvor det er sådan, at man lægger både halm af og avner af, og så smider under. Så kan vi regne med, hvad det er, vi måler. Ja. Den her, der kan vi vælge det. Så hvis det er sådan, at jeg nu har lagt det her på skår, og jeg har lagt mine avner af, og jeg har målt de her 4,5 gram korn hernede, så vil jeg spille 0,6%. Så det er jo faktisk ret afgørende, om man har sin avnesprøjer slået til eller fra, når man måler spild. Det er meget afgørende. Ja. Og det samme dem, der render rundt og snakker spild, hvor det er sådan, at det er kerner under en hånd. Det princip, det dør også, når det er sådan, at vi, kan man sige, det er jo ikke det samme, om det er kernerne under halmskåret, eller det er, vi snitter og spreder i fuld bredde. Mm. Fordi hvis det var 10 kerner under en hånd i halmskåret, hvis det så pludselig er det, 10 kerne under en hånd, og vi har snittet og spredt det i fuld bredde, så er det meget mere. Ja. Ja. Så det er det her, man skal være opmærksom på. For mange af dem, der har Pfeiffer bakker og bruger dem flittigt, det er nok de færreste, der forstår deres avnsbredde fra, når de måler det. Ja. Rigtig mange har målt det, og det har jeg også selv gjort. Jeg har også selv lavet fejlen, fordi jeg ikke har været opmærksom på det før nu. Og det er egentlig med den nye bakke her og den app her, så det tydeligt gør det jo ret hurtigt, hvor meget det giver.
her i den her tilfælde her, jamen der er det jo avnsprederen fra, og så slår jeg avnsprederen til. Der vil jeg jo flytte næsten, det er jo næsten det dobbelt. Men så jeg synes, det er et godt værktøj, og et simpelt værktøj, når lige, man bruger en halv time til lige at sætte sig ind i, hvordan den her app her, den fungerer.